Danmark i ske for en verden i knæ. Eller hvad nu hvis Lars Løkke gav mig lov til at holde op? Ja. Jeg ved ikke, om han finder lov. Nej. Nej. Faktisk lidt i tvivl om. Ja, så. Ja. Hvis du ikke kendte ham. Eller sådan. Ja. Havde den relation. Ja. Han måske ville synes, at det var sådan lidt grænseoverskridende, at der var en, han ikke kendte, der skulle holde om ham. Ja, jeg tænker måske også, at han mistede noget status. Ja. Men det er jo da fantastisk. Tænk, at sådan en statsminister, der siger, skulle verden er lidt tof nogle gange. Og du forestiller sådan Merkel og Hollande, ikke? At lave flygtningepolitik. Flygtningepolitik? Ja. Men måske hvor bare mange hvis... flygtninge har vi plads? Har mange plads? Ja, der bliver til flere. Ja, vi har ham i Deutschland. Vi er nemme det. Ja. Ja. Men jeg tænker bare hvis de, når de gik hjemmefra, altså når de gik ud af døren, at de så lige har ligget i ske med dem, de holdt af. Jeg tænker, hvis nu man når du tænker, at herre Merkel lige har ligget med frau Merkel, inden de kom derhen? Jo, selvfølgelig. Altså det der, at man på en eller anden måde, så tænker jeg, at vi måske kommer tættere på vores egne værdier, og dem vi holder af. Og måske det kan gøre en forskel, når vi så diskuterer store ting. Jeg tror uden tvivl, altså hvis de rent faktisk ligger i ske, fordi de kan lide det, så vil det da give dem et dopaminkick, inden de går ind. Eller hvad hvis Helle Thorning, hun har sagt? Ja. Alle statsminister, de skulle have en ske. Ja. Du ved godt, de der ministre der, de har jo sådan et hierarki, hvor der er nogle af ministrene, de er mere vigtige end andre. Nå, okay. Og dem, der er så mest vigtige, de sidder så i regeringens koordinationsudvalg. Ja. Og de mødes jo så en gang om ugen. Og så er det faktisk lidt sådan, at de der få ministre, det er måske finansministeren og statsministeren. Og det er sådan lidt, måske 5 ministre. Ja. Altså når de ligesom har aftalt noget, så må de andre ministre, de må ligesom bare sige, okay, så gør vi det. Så de har lige lidt mere magt end de andre ministre. Ja. Det er faktisk ret vigtigt. Men hvad ville der ske for deres beslutninger, hvis de ligesom skulle indlede og træffe beslutninger liggende i ske? Med verdenslederne der, hvis de også lige nogle gange, altså måske skulle de også nogle gange være den, der lå forrest i skeen. Ja. Det synes jeg er ret god pointe. Ja. De holdt lidt op. Ja, det tror jeg da, de har brug for nogle gange. Ja. Men altså, det vil da endnu, altså... Jeg ser stadig for mig Merkel og Lars Løkke, ved jeg ikke, om skal være bag eller forrest. Måske med Inger Støjberg. Du kunne også trække til en ske, ikke? Ja, man burde nærmest sende dem en ske, ikke? Altså i stedet for et mødebord, så skulle de simpelthen bare have sådan en mødemadras. Ja. Ja, mød mig på madrassen. Og så tager vi lige den her, hvad synes vi så om Syriens-konflikten? Skal vi være med i det her bombetogt, eller skal vi ikke? Ja. Og så skulle man ligge på den her måde. Ja. Så man kunne kun mærke hinanden, man kunne ikke se hinanden. Ikke se hinanden. Nok kræver noget tid. Ja. Danmark i ske for en verden i knæ.